Hvad faderen taler? Dansk Institut for Elektroakustisk Musik. Synar Computer 1 er blevet klonet. Synar Computer 1 er kommet ud som kommunal klon Computer 2. Der er taget hele vejen til Moskva og tilbage igen. Kommunal klon Computer 3 har skåret ikke mindre end 537 dubplates. Kommunal klon Computer 4 på vej til Cairo. Kommunal klon Computer 5 er i øjeblikket uidentificeret. 4 klonet lydeffekt computer er nu i sine kommunal kontrol. Lyt til madfaderen. Hvis du ønsker at bruge en af disse 4 4 klon computer, ring ind til kommunen på plus 45 35 77 70. Og vi gentager plus 45 35 39 18 81. Og spørg efter klon computer 3. Snit knæk. Kapitel 5. Her har vi Mira, kommunale, klog, computer, rar, til kommunale, brug. Vi har klonet jeres computer i fucking hvide luk! Hvad? Hold syvende! Hold syvende! Hold syvende! Hold syvende! Flere taget hjem som lut, men forbåndet befrøjelser. Flere streng, for du kan rock, der fornøjer dig. Ubrugelig maskine, den er ved fra institution til kloning. Syn og videnskab, det samme behersker spanken. På punktet er der ikke bare en, men fem. Til salg på bazaren, 250.000 stykker. Nå, et stykke med klon. Vi har klonet computer op på kommunens kommunalbrug. Ring, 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 ring. 35 35 7 7 7 0. Lidt af en selvmord. Skær halsen over. Fem klonede computer skal halsen over. Ej, din mand skal halsen over. Hele Danmark skal halsen over. Din ven skal halsen over. Dronningen skal halsen over. Din hustruer skal halsen over. Sparebrød shampoo skal halsen over. Venner skal halsen over. Hele København skal halsen over. Nordens alle. Og alle der er afbildet på Snap i dag. Skal halsen over. Det er fuck. Din halsen over. 500 computer. Skal halsen over. Skal halsen over. Skal halsen over. Skal halsen over. Hele verden skal halsen over. Din fuck skal halsen over. Fedt skal halsen over. Klonede! Computer! Skær halsen over! På skovens kvinder! Rytmik. Nu der selvmord skal halsen over. Radiopad skal halsen over. DJ Bell skal halsen over. Kanser skal